Jeg skal nok få fat på at skyde jeres nøgle. Åh nej, hun forhekser gulvet. Jeg må stille og holde mig fra de lyse pletter. Hov, pas på. Troller og hekseri passer ikke sammen. Lynet slog vist ned i mig. Hvordan, min ven? Det er godt gået af et menneske.